Hej. Du skal lukke en dør, før du kan åbne den næste. Det er i hvert fald en rigtig god måde at gøre det på, fordi så får vi en masse svingdøre i vores liv og en masse uafklarede opgaver, og det kan faktisk godt give noget stress. Men hvis vi lige sådan skal kredse emnet ind til at handle om vores væren på arbejdsmarkedet, så er det virkelig, virkelig en udfordring, kan jeg forstå og fornemme og høre og læse, at i min årgang, kan man sige, at ture lukke døren til den arbejdsplads, der ikke længere virker, den arbejdsplads, som ikke længere giver den gode energi, eller hvor der rigtige arbejdsmiljø ikke rigtig er. Selvfølgelig skal man heller ikke bare forlade det, man skal da gøre opmærksom på det og kæmpe for det. Men jeg vil gerne, rigtig gerne sende en ros ud og et skud ud til de mennesker, som tør tage sig så meget af sig selv, at de tør leve med en lidt større usikkerhed på, hvor kommer din indtægt i næste måned. For når vi alle sammen vælger os selv til, og ikke er lige så drevet af penge og Excel, som vi har været, så vil der komme til at ske noget. Vi har simpelthen brug for at få gjort op med noget dårligt arbejdsmiljø og sådan. Og det kan vi kun gøre ved at vælge os selv til. Det bliver lidt kringlet, det her. Så hvis jeg skal skære det lidt ud i pap, så det jeg gerne vil sige, det er, stå op for dig selv. Mærk efter, trives jeg med det, jeg er i? Og mange gange, så kan man tænke, jamen det går da meget godt. Jeg har da selv været der rigtig, rigtig meget. Men det er i dag muligt at leve på rigtig, rigtig mange måder. Leve af rigtig, rigtig mange spændende ting. Det handler om lige at ture nulstille, og så tro på, at jeg kan også noget. Sæt dig og skriv alle dine kompetencer ned. Alt, hvad du har lært i livet, og du vil blive overrasket over, hvor mange kompetencer du har, og hvor meget du er i stand til at være en gave for andre mennesker, for andre virksomheder. Måske tør du gå selvstændig. Der er så mange muligheder derude, at du må aldrig, aldrig lade dig nøjes. Og opdager du, når du sidder og lytter til det her, jeg er vist en af dem, der nøjes. Så husk, at jeg er her lige med en hånd i ryggen, og måske er det bare en enkelt session, og den kan du få for 280 danske kroner. Så det skal nok ikke være det, der kan komme i klemme, men det er i hvert fald vigtigt, at du står op for dig selv, vælger dig selv og lever i det gode arbejdsmiljø, lever det gode liv. Der er ikke nogen, der kommer og takker dig den sidste time, du lever, fordi at du gjorde det af nød. Måske, man kan ikke vide det, men måske giver det dig lidt længere tid at leve i, hvis du altid vælger det gode til. Det kan jeg ikke, det kan jeg ikke sige, men jeg kan i hvert fald sige, at det er vigtigt, at vi lever et glade liv, mens vi er her. Livet er sgu for kort til andet. Så rigtig dejlig dag, og jeg håber, at du lige vil mærke efter, om du er det rigtige sted i livet, om du er på den rigtige arbejdsplads, om du er stadigvæk spot on med at være selvstændig, eller hvad du end laver derude. Dejlig dag til dig. CSL.